Hej alle sammen og velkommen til. I dag er jeg på fisketur. Vi er taget til Lundum Put and Take, og jeg har to special guests, der er med i dag, som lige om lidt vil præsentere sig selv. De er startet med at fiske. De er kæmpe ivrige og super gå på mod, og det kan faktisk kun tage for langsomt. Så vi ser lige om lidt, så kommer de og præsentere sig selv. Hej, jeg hedder Ida, og jeg er 11 år gammel, og Christian. Og mit mål er, at derovre, der er der sådan rigtig mange fisk, så jeg håber, at jeg kan fange en fisk. Og det har det min onkel. Og han prøver lige at Hvad er det, vi vil lave der? Vi er ude at fiske. Okay. Håber på simpelthen en fiskestang. Hej alle sammen og velkommen. Mit navn er Christian, og i dag er jeg ude at fiske sammen med min onkel og min lille søster, som er lige der. Ja, og mit mål med den video her, det er, at jeg skal fange en guldfisk. Den er meget synlig. Ja, guldfisk! Så jeg har set guldfisk nogle gange, men jeg skal nok... Se, det er lige der. Guldfisken. Man kan ikke se den. Jeg ved ikke, om jeg kan se den, boys eller girls, men guldfisken gør. Den er meget sindssyg. Og den ignorerer alle, så den er bare iskold. Mm. Bogstaveligt talt. Den er jo koldt vand jo. Så er der noget, der hælder lidt ude ved Christians prop, der er den røde derude i søen. Nå, Christian, bare lad den være. Hej. Nej. Ikke alligevel. Det kan være, den ikke... Det er ikke vildt alligevel. Så er der hug over ved Ida. Hej, du slap igen. Ja. Så må de vente lidt. Så den kommer lidt med igen. Ej, jeg kunne se den. Ja. Ja, det er meget bra. Nu slår jeg til den. Ja. Nu har den bare taget den. Spænd du ind. Spænd ind. Så stille og roligt ind. Sådan der. Så trækker du bare. Gå til den. Nej, Ja. så spænd du ind. Stop bare. Jeg kan se regnormen. Ja. Vi kan se regnormen. Når den er nede, ikke? Nej, jeg så den. Når den er nede, ikke? Ja. Så trækker du bare til hurtigt. Ja. Så trækker du. Så træk. Nej, den er lige der. Ja, men så tager du bare ved den. Lynhurtigt. Nå, skal jeg bare trække ved den sådan der? Så Nå. løber du bare til den. Okay, fint. Jeg så den lige. Ja, du så lige, hvordan den tog den. Nej, jeg så selve fisken, onkel også. Nemlig. Så vi kan se, der er en fisk derude. Måske den vælger at tage min prop. Der er mange unge, bare lige fra den her side. Og han engang lige har fået... Ja. Der kastede Ida lige ind i. Super, Ida. Super godt lavet, Ida. Vi kan se guldfisken derovre. Det er vores mål i dag, alle sammen. Er det mål at fange guldfisken? Ja, så vil jeg være stolt af mig selv. Ja. Jamen, Ida, du har den. Jeg kan se guldfisken, onkel. Ej, Ida, prøv at se. Ida, guldfisken kommer over til din. Jo, den gør. Kan du se, guldfisken er lige der? Den er lige der, guldfisken. Ja. Ida, prøv at trække din lidt ind. Hvad ser den? Ida her, og lige nu der vil jeg lige vise, at vi har taget nogle snacks med. Vi har nogle nødder, vi har nogle andre ting, har jeg ikke lige ved, hvad er. Vi har nogle jordbær, nogle skumfiduser, nogle flødeboller og noget slik. Okay. Vi har forskellige ting med her. Nogle
jordbær, noget slik, nogle skumfiduser og nogle flødeboller. Og vi har også nogle nødder med sådan her-agtigt. Christian, han har fisk på. Ja, nej, det nåede du ikke. Nej, når jeg... Du må godt skrue, hvis man begynder der, så må den bare rulle ind. Okay, jeg håber, man kan se det, men jeg skal til at kaste her. Så sådan, ja. Der. Luk. Okay, jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg synes, der er en fisk. Lige der. Right there. Man kan se den. Lige der. Altså lige foran os. Det er helt vildt. Hej. Lige update hurtigt. Min bror, han er gået op til den anden sø, og min onkel, han er snart klar til at fiske, fordi der var en masse knuder på. Og jeg sidder her og venter på, at der er noget, der sker, som forhåbentlig snart sker. Så ja, det var lige update. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der er sådan en kæmpe sort lige her. Den vil jeg gerne lige have fat i. Trækker vi lige her langs. Ej, den er kæmpe. Ja, men den er kæmpe. Den gad virkelig godt at fange. Christian har fisk. Christian har fisk. Han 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 har fisk. Okay. Han har fisk. Han har virkelig fisk. Ej, nu er jeg, tror jeg. Ej, den er stadig på. Den er stadig på. Den er stadig på. Ej, han har fisk. Ej, han har fisk. Ej, den er lige der. Den er lige der. Ej, nej. Den røg. Snoren knækkede. Snoren knækkede. Snoren knækkede. Okay, så Ida her. Jeg går lige ned til den her familiesø, fordi jeg så kan sådan fange lidt mere. Der er fisk på, der er fisk på, der er fisk på. Jeg har fisk, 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 jeg har fucking fisk, jeg har fisk, jeg har fisk, jeg har fisk. Nej, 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 den er stærk, den er stærk. Den er virkelig stærk. Jeg har fisk, jeg har fisk. Den er stærk, den er virkelig stærk. Jeg har fisk, jeg har fisk. Lige her, lige her, lige her. Hold da op, det går virkelig mørkt. Lige her, lige her. Sød lille fisk. Hvilken slags er det? Hvem har fanget den her fisk? Det er mig. Hvem er mig? Ida. En regnbueøjet? Ja, den er meget flot. Det er Angry Bird. Det er Angry Birden, Christian. Det er Angry Birden. Det er Angry Birden. Det er Angry Birden. Lige der. Lige der. Det var Angry Bird prop, vi mistede. Der er en guldfisk i den. Vores Angry Bird prop, den var lidt lige. Det er sådan en prop, vi har mistet bare lige. You guys know it. Hej. Vi går ned til familiesøen nu. Og fisker. Mega hygge. Vores Angry Birds, den er væk. Jeg kan vide, om jeg kan fange noget her. Jeg håber jeg virkelig, jeg kan. Det er lækkert. Jeg kunne. Se, dernede, der er børnesøen. Børnesøen. Og familiesøen, der skulle være meget, har jeg hørt. Min søster, hun har selv fanget 2 fiske. Så nu er det på tide, jeg fanger en. Selvom jeg har fanget 0 indtil videre. Som er virkelig dårligt. Men jeg skal nok fange en. Jeg skal nok fange en hernede. Ka-chow! Det var godt kastet, der. Jeg har orm på. Så kan vi vide, om jeg får noget her. Vi kan lige sidde og se på den her meget flotte bænk. Og så kigge på den. Så sidder vi der bare og venter. Mega hygge. Eller noget. Jeg tror lige, jeg slår den ind, og så kaster jeg ned igen. Det vil være rart, hvis den lige bliver lidt længere ud.
Det er fint det der. Det er ikke lige det bedste kast, jeg kan lave, men altså. Bedre end ingenting, Angus. Se. Derovre kommer min søster nu. Vi skal se hende det samme. Der går hun. Lige der. Og der er min prop. Lige der. Cirka, I guess. Ja. Der er bare ikke så mange fisk, synes jeg. Men det siger de jo bare det samme. De siger alle sammen bare, at der er mange fisk hernede, hvilket jeg ikke tror, det er. Ida siger, det går hurtigt derovre. Det tror jeg ikke på. Jeg må ikke fange det eneste fisk endnu, mand. Vi prøver at se, om vi kaster den på midten. Det bliver lækkert. Det er fint, det der. Det er det bedste kast. Hvad laver I det? Ida, hvad laver du? Den er meget gået i stykker, siger hun. Oj. Ida, jeg fanger så ingen fisk hernede. Jeg er så dårlig til det her. Hvad siger du om mig? Du skal kaste bedre ud. Ja, kan du sige det til bloggen? Så du siger, at jeg skal kaste sådan her ud i det? Først så ved det der. Filmer du? Ja. Ej, det er for, du skal lidt længere ud. Okay, skal jeg længere ud? Jamen, jeg er jo bare så lort til at kaste, det kan jeg sige. Fiskesnaske fingrene. Det har jeg sgu da også, man har. Det har jeg også, Ida. Ida kaster først. Det var ret i. Nu kommer onkel. Ida, du skal ikke snakke. Øj, den var god, den var god. Nu kommer der en traktor. Der er jo ingenting herude, Mar. Herude, Mar. Der er jo ingenting hernede. Der er ingenting hernede. Men hvorfor er der ingen fisk? Der er jo ingen fisk hernede. Onkel, der er så ingen fisk. Der er ingen fisk her. Nej. Nu siger der er fisk. Det er der så ikke. Det er deroppe så. Nu sætter han fiskeskud deroppe. Ej, jeg skal op fange. Jeg er Må bare... vi låne den der? Ja. Den var god, den der. Så tager jeg den. Hov, Christian, kig hvad du laver. Har du tændt kameraet? Ja. Er kameraet tændt? Der var fisk på nemlig. Ja. Så løft den. Så vi heroppe. Så vi deroppe. Den er ikke på. Jo, det er den der. Den er slippet. Nej. Jo, den er. Den slap igen. Anden gang. Tredje gang. Ja. Ja, der skal du fange en fisk, mand. Ja. Men du kan se, vi er herude. Er Angry Birds proppen med fange? Nej, det er han ikke. Den sejler stadig rundt. Ja, det er en vild fisk, mand. Ja? Det er en vild fisk. Det var... Du skal lige holde øje med, hvad du laver, ikke også? Ja. Fordi når den bliver stram, så nu prøv at gøre sådan her. Når du ser, den bliver stram, så går du bare sådan her. Ja, fint. Så bare lynhurtigt. Fint. Nemlig. Sådan der. Fint. Som min onkel siger, når der er fisk på, så gør jeg sådan der. Så, du ved, så når der er fisk på. Så tror jeg lige, at tage den ind for bare for at kaste den ud igen. Du ved, bare for sjov. For jeg kan have en fisk, jeg kan have en fisk. Der regner den på.
Ja, det er det, jeg sagde til vloggen. Den var god, den er god. Det der ude fisken, ja. Så vi er fandme klar til at bare hive den tilbage, mand. Yeah. Jeg skal have en fisk. Giv mig en fisk. Lad mig have en fisk. Jeg vil gerne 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 have en fisk. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Du skal bare trække den godt ned under vandet. Okay, i det højen. Det har hun da. Se. Ja. Film, så over til hende film. Nej, det kan jeg slippe. Nej. Nej, det kan du. Der er fisk på stedet. Så bare over filmen bare. Der kommer meget vind nu. Ja. Tror du stadig, den er på? Ja, jeg prøver lige, om vi skal nå. Nej, det er ikke på dig. Den har været... Nej, den gik ned igen, onkel. Ja, den går hurtigt ned. Den gik ned igen. Den går hurtigt ned. Træk den ind i det. Jeg tror, du mistede din orm. Nej, den virker tung. Den virker tung, siger hun. Nej, jeg er stadig orm på. Ja. Vi prøver lige igen. Prøv lige igen. Jeg skal lige trykke det lige. Jeg kan se mig selv igen. Nå, vi kaster lige ud i Christian. Kaster lige ud igen. Ja, må jeg se, hvordan kaster den ud igen? Nej, onkel han kaster den ud fra mig før. Jeg er ikke til god. Skal jeg kaste den ud for dig? Den skal længere ind. Vi er klar, you guys. Ja, guys, we are so ready. Lige den kan kaste her. Spil det sammen. Det var ikke godt. Det er fint. Jeg går tilbage til min fiskestang igen og til at fiske. Jo. Hov, det er godt, Christian. Det er så her, hvad sker ud af dig nu. Hvad siger du? Nu skal du til at være opmærksom. Der var den selvfølgelig hoppet. Okay, min onkel siger, at den lige hoppede. Min boy-ting. Min boy-ting. Det bliver lidt koldt lige nu, hvor jeg vender. Okay. Det ved jeg ikke. Jeg kunne ikke rigtig mærke det. Jeg blev i tvivl om der var noget eller ikke var noget der. Hvis den her video rammer 100 likes, ikke, så hopper jeg ned i søen. Kom nu lidt chat. 100 likes, og så hopper jeg ned i den sø her. Så tager vi ud og fisker den anden gang, så hopper jeg ned i søen, inden vi skal hjem. 100 likes, kom nu. Jamen, jeg øver mig jo ligesom. Sniper vi lige, du ved. Sniper vi lige dem. Sniper vi lige fisken her. Ding ding. Du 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 du. Øj, nu kommer en ny fisk i. Mange tak. Så skal vi... der var jeg fisk, mand. Kan I se dem? Så har der bare været nogle fisk på min krog nu. What, der er mange lige her i det. Ja, yeah. Der er virkelig mange lige der. What? Men der var den. Ida, jeg prøver at se, om vi kan fange nogen her. Ida, der så man en helt klump herovre. Kom nu! Nej, onkel, der er flere regner på min!
Nej. Nej. Det er derfor, jeg ikke har nogen fisk. Det er derfor, jeg ikke har nogen fisk, men der er ikke flere regnorm. Jeg har flere regnorm. Nu mister jeg også min krog, alt muligt, eller hvad? Nej, hvad er min krog? Men... Ej, nu sidder jeg fast i krogen, mand. Det er så godt lavet, det her mig. Ej, det er fandme godt til. Se, guys. Her har vi krogen. Au! Jeg sidder fast i krogen, mand. Lige pludselig så kom der bare masser af fisk i, og så var min krog, og så var det ikke mere med på min krog. Nej. Ej, det ligger stadig derude, ikke ved Bøsten? Ja. Træls. Det gør det. Det sker så mange gange. Jackpot til dem, der finder dem. Ja. Det er pludselig en, der fanger den. Er det ikke den? Jo, det er den der derovre, der. Jo, det er den samme derovre. Ja, kast ud her nu. Nej. Det gør ikke det. Jo, Jeg onkel. kan gå ned, men den der nede, fange en dernede. Jo, jeg kan prøve. Jeg kan ikke love, at jeg fanger en. Jeg gør mit bedste. Det er godt, husk, hvad jeg siger, ikke? Hold øje med det. Og Ja. når du ser proppen begynder at stå og hoppe, så kører du stille og roligt ind, Ja. indtil der er stramt line. Og når så er nede, så hakker du bare til. Ja. Har du fundet nogen i det? Var der en, der har været i det? Hvor fedt. Ej, Ida, mit det er sådan viklet ind nu. Nå. Ej, min orm, den har det ikke så godt. Det var virkelig at kaste mig der. Så kan jeg lige slå på den mega flotte sten her, imens jeg lige står og kigger på. Min orm, den har det spist. Oh no. Altså, jeg skal have en ny orm. Din orm. Okay. Altså, er der på min, eller er der ikke på min, Ida? Ida, min boy, det bliver trukket over. Ida! Nej! Ida, det er fordi, det var... Nej, jeg har ikke flere regnorm. Det suger nu, mand. Ej, Ida, det er virkelig dårligt selv. Oh my lordy lord. Der var lige en fisk på min, Ida. Jeg har ikke engang fanget en fisk endnu, mand. Det er lidt pinligt. Ida, du har fanget en fisk, har du ikke? Ja, jeg har bare fanget 0. Jeg var bedre, Ida. Ja, altså, hvad skal jeg ellers stå på? Men der... Ida, sten er væk, så du træk den ind. Ida, træk den ind. Der er jo fisk på din, Ida. Onkel, der er fisk på Idas. Så for satan, Ida. Åh, der er fisk på min, der er fisk på min, der er fisk på min. Ja. Jeg tror, jeg røg der. Lige før jeg regner med røg der. Det kommer regnorm. Onkel, der var en, der havde prøvet, men så lige tid hjemme. Onkel, der var en, der havde på min, men så hoppede den af igen. Den hopper den her igen. Der er så mange fisk, men jeg får ikke fanget nogen. Budu, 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 budu.
Nej, men det kan jeg blive nødt til jo. Fordi der er ikke nogen fisk derovre. Det er der. Nej. Det kommer. Lille og roligt. Kan du ramme den ud i midten derude sådan der? Det kan jeg godt. Pas lige på. Ja, sådan der. Sådan der. Så lader du bare ligge der. Ja, men Ida, det er fint det der. Så til der. Ida. Ja! Så! Godt, Ida! Så! Bare lad den hænge i det. Nu skal vi have reddet min fisk her, jo. Hvor er min snor hen, mand? Sådan. Hvad sagde den, Ida? Du har lige fundet en fisk. Skal vi lige filme? Ja, kom over til den. Kom her. Nej, men hvis lige vi slår det ihjel først, jo. Kom vi også kamera, Christian. Jeg kan mærke dens hjerte. Sådan, ja. Ej, jeg kan mærke dens hjerte lige her ved mine fingre, Christian. Jeg kan mærke dens hjerte. Må du se den? Kan du vise den? Skal jeg lige se? Øj, den er sådan helt regnbue Nej, der. jeg skal lige vise den. Det er lyserød. Rødens øje. Ej, jeg rødens øje. Ja, Ida på rødens øje. Giv den mund til mund, Ida, så redder du den. Nej, det gør hun ikke. Når ungen han har slået den oven i hovedet, så er den død. Nå. Det kan jeg også fortælle dig. Nu må jeg ikke fiske her mere. Jeg må ikke fiske mere, Ida. Du må gerne fiske med min. Ida, nej, Christian. Vi har kun 5 minutter. Ej, hvor er det lort til det her, mand. Hvor jeg... Prøv at fiske med Ida. Med Ida stang til at Nej, jeg tror ikke, det er den, der gør det. Eller det kunne godt være, at det er Ida Stang, der gør det. Skal du prøve det? Nej. Jo, skal vi ikke prøve at gøre det, Stefan? Jo, så. Skal jeg... Jeg kaster liv for dig. Jamen, tager du så min, eller hvad? Ja, så tager jeg din. Fint. Sådan der. Thank you. Nu tager jeg lige Ida Stang her. Den er meget lort at røre ved. Ej, Ida, hvorfor er din stang så mærkelig? Den er ikke mærkelig, den er bare bedre. Christian, se Christian, den slår på. Hvad? Ja. De lusinger. Nej, Ida. Ida bevæger den af sig selv, eller hvad? Nej, det gjorde hende godt med. Ligge i lusinger. Ding, ming, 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 ming. Det er faktisk virkelig flot. Det er sådan... Så får vi lige taget billeder her og autografer. Sådan der. Ej, hvor skal jeg gå hen og stå, onkel? Bare der. Hvad fint er det der? Jeg skal fange det inden for de sidste 3 minutter. Ellers så går det ikke. Så er det virkelig dårligt lavet mig, hvis jeg ikke fanger inden for de sidste 3 minutter. Så lige 3 minutter. Ja, vi er færdige om 3 minutter, og Christian laver lige sin sidste skud. Jeg har fanget 2 fisk, og vi har også 2 fisk indtil videre, så det er super godt. Hej alle sammen. Tak fordi I vil se med. Så er vores 2 timers fisketur i Lundum Put and Take færdig. Det har været hyggeligt, har det ikke? Ja, jo. Jo. Hvad er det, vi har fanget af fisk? Kan jeg ikke huske? Kan du huske det, Ida? Nej, men jeg fanget regnbueøret, Ja. og jeg Har du fanget 2 fisk? Ja. Ja, okay. Onkel har ingen fisk fanget. Christian, har du fanget nogle fisk? Nej, men jeg har haft nogle gode kampe med nogle fisk. Ja, du havde en rigtig, rigtig god fisk, som sprang linen. Så den svømmer rundt med proppen, som er en Angry Birds prop. Så lige til, hvis I finder den, så vil vi godt have den tilbage igen. Men tak fordi I så med. Så må vi se, hvad der sker næste gang. Ses!